Hallo YouTube! I dag skal vi lave den med filmen with this Minecraft. Og det her, det er så selvfølgelig del 2. Del 2. Jeg håber I gider at se det, ellers så er det spild af vores tid. Men vi har ikke rigtig andet til at stille lige nu, så skriv lige noget i kommentarerne efter, om I kan lide det, for hvis I ikke, så skal vi spille noget andet. Happy Wheels! Og hvis I ikke kan lide det, så skal vi spille Happy Wheels. Hvad er det? Det er et sjovt spil. Okay. Det bliver... Ej, så spiller vi Call of Duty. Det er PlayStation 3. Ja. Det er også nice. Yay, jeg fik en. Og til jeres orientering, så har vi også en PlayStation 3, så vil I se noget PlayStation 3 spil, så sig det. Kan du huske, hvad jeg hedder? Du hedder Nico. Og så en masse tal. Nej, der hvor han er født. Men altså, det er ikke min PlayStation, det er min storebrors PlayStation. Og ved I hvad, jeg har faktisk også en. Og jeg hedder faktisk Jacob 1303, det er så rent. Okay. Så lækker. Fucking all time lækker, mand. Okay. Nu skal jeg sige det med altså. Det synes jeg også. Hvad tænker I så om ham? Det er dig. Lala. Bjørn, nu skal vi huske ikke at snakke for højt, fordi fuck, der er spejlet og fucking ting. Det var godt, hvis det var om aftenen, vi optog. Fuck. Det skal være med mørkt. Hvorfor skal det være fucking mørkt, man? Når jeg kommer hjem, så skal jeg optage noget Happy Wheels på mit værelse. Hvad er det? Og i morgen, der kan det godt være, der kommer noget Skate 3 ind. Hvad er det, mand? Happy Wheels? Ja. Det er et spil, hvor man kan rundt på hjul, som sådan en mand, så kan man gå af det, man kører på. Så falder man sådan lidt og sådan noget. Det er næsten ligesom GTA sådan lidt. Hey, nej, vi skal have GTA til PlayStation 3. Og sådan noget kan I så også se, og I kan se Assassin's Creed 2 og MMA og FIFA. Og Call of Duty Black Ops 1. Ikke FIFA. FIFA? Det kan de godt se. Ja, men det gider de ikke. I skriver bare, hvad I vil se, og så laver ikke FIFA! Kom nu, ikke FIFA. Så er det meget sjovt at se, at jeg spiller fodbold. Noget fodbold. Det ligner sgu da en halv giraf, der prøver at gå. Hold nu kæft! Jeg skulle da være, du er. Du er du røv. Ja. Nej. Jo. Hey Jacob, i dag også, er du så med til at gå ud og lege med bøsser? Nej tak, jeg vil ikke lege med bøsser. Nej, altså pistoler. Ja, det gør du. Jeg vil ikke lege med bøsser. Og til jeres orientering, så er jeg 11, snart 12, og han er... Det var ikke noget at vide! Hold nu kæft! Han er 7... Hold nu kæft! 8 måneder gammel. Hold nu kæft! Han er 7 år gammel. Hvornår er du fødselsdag, Jacob? 13. marts 2012. Jeg har fødselsdag 2012! Og du er 0. Og I siger også bare, hvis I bare vil se nogle comments-videoer og... Hvad står den til noget? Nej, det holder jeg øje med. Og hvis I vil se nogle comments-videoer, så siger I det bare, så skal vi nok... Eller videoer. Det håber jeg på, at I vil se, så I gør nogle gange. Men vi skal også lige have fundet ud af noget, så skal vi også lave nogle videoer, hvor... En kæmpe bjerg, woohoo! Hvor vi bare står og svarer på spørgsmål. Hvor vi går ind med sådan en halvøjse hjemmeside, som der er en, der jeg har set spillere inde på, og så er der en masse spørgsmål derinde om alt muligt pis. Og den kan I altid også bare gå ind på, hvis I får lyst. Hvis I har en svampe! Jeg har faktisk henvendt nogen i går, der hed Movistar. Altså en pige. En person? Ja, en pige. Hedder hun Movistar? Ja. Hvem fuck har døbt din Hvad? Hvem fuck har døbt sin pige Movistar? Nej, hun hedder sgu da ikke Movistar. Hun spiller movie. Fuck, nu glemte jeg. Nå ja, det er ikke den her, hvor jeg... Var det din kæreste eller hvad? Nej. Vi var over ved i går, mand. Nå, jeg tror det var din kæreste. Hold nu kæft! Så er det... Jeg har ingen. Har du ikke? Nej. Det har jeg heller ikke med, altså. Fair nok. Jeg laver mit hus langt på vandet. Det kan du ikke. Jo, man kan. Så skal du bruge dem der halvøjse ting, men det kan man heller ikke så.
For nogle halløjse ting. Sådan nogle halløjse-ting, som hedder halløjse-ting. Bone meal. Hvad fuck vil du på bone meal? Man kan, du ved godt, man kan få en stamp til at vokse. Det kan man så bo i, ikke også? En stamp? Man kan bo i en svamp. Jeg havde ikke noget style med. Fuck det. Loser! Fucking ash. Det er sgu da ikke mig, der tror, man kan bygge en sø ud på en svamp. Jeg skal have en til. Jeg fik 17 stykker uld med det samme næsten. Da jeg spawnede, Tobias, der var cirka 17 der var cirka sådan 17 får, der var rundt. Men så faldt jeg ned i noget lavere, og så døde jeg. Nej, den giver mig ikke noget uld. Desværre så fik vi det ikke optaget. Det er selv ret humoristisk ud. Så falder jeg bare lige. Så kommer jeg bare gående, så der ligger noget uld lige ved siden af dig, din mongolusk. Nu har jeg 2. Hey, du har bare 2 stykker uld. Desværre taber loser. Jeg fandt det bare uld med det samme. Og det er altså orientering, så har vi ikke købt Minecraft. Det er noget, vi spiller ind på nettet gratis. Fuck, jeg skal have en ovn. Det kan I også godt se for... Tobias, prøv lige at gøre det der igen, TG. Det kan I også godt se, for det er normale Steve, der er. Nej, jeg spiser bare det her øje, mand. Æder du et øje? Nej, fuck! Nej, jeg skal ikke dø sådan der. Jeg holder øje ved the time, og når den står på... Jeg skal have en ovn med det samme. Nu er der 10 sekunder tilbage, Tobias, så gør vi det bare. Jeg laver lige en ting. Vi kunne fandme da aldrig finde på at lave noget gas. Og det er min lille søster, der sidder og spiller Oline. Er det ikke bare sjovt? Hun sidder lige der. Og spiller det der. Med Kaj og Andrea, det er din yndlingstangstukker. Og så her. Og det kan godt være, det bliver lidt sjældent at komme nye videoer ind, fordi det er kun når vi er sammen hjemme med min far og farfar eller sammen. Vi kan. Eller hos mig. Ja. Men jeg kan ikke spille Minecraft. Det kan godt være, at jeg nogle gange kan, men det er ikke altid. Jeg kan. Det er en sjældent gang, jeg kan. Det er det, fordi den computer, hun skal spille Oline på derovre, den kan ikke... tage Minecraft. Nej, det bliver noget værre sjus for jer. Det gider jeg ikke at se på, for det er sådan noget bug-ting. Du har 3 minutter tilbage, Tobias. Jeg skal helt over med sammen. Nej, nu er den derovre. Hvordan fuck har du overhovedet tænkt at komme op? På en masse sten. Der sidder den jerntingstang. Kæft! Nej, jeg skal have en masse sten. Hjælp mig med at få noget sten. Kan vi ikke bare skrive sten? Nå, så snyder vi lidt. Nej, vi snyder ikke, Tobias. Kun lidt. Og hvordan er det lidt? Det ved jeg ikke. Det kan man ikke engang. Tobias, du kan ikke snyde, når du ikke har købt det. Det gjorde jeg faktisk. Jo, det kan man godt. Nej. Ja, så skulle du downloade det nu. Ja. Men altså, der er også en eller anden halløjsummer, hvor man bare skriver gameplay 1. Skråstreg gameplay 1, men det virker så ikke, når man ikke har købt det, fandt jeg så ud af. Pis, jeg skal op. Så god. Nå. Alright, nu er videoen snart slut. Nej, ikke nu. Der er omkring 1 minut tilbage. Okay. Hvorfor ødelægger du den ikke bare, så tager den med ned? Fuck. Nu er der 1 minut. Nu er der 1 minut. Hvad skal jeg have at spise? Nej, nu har jeg jo brugt mit æde. Hvad skal jeg have? Fuck. Kartofler. Fuck, ja, nu kæft. Ja, det er så rigtigt, men altså... Hvor er der noget, jeg kan æde med? Vi har sgu lige fået kartofler. Jamen, sgu nu kæft. Det har vi. Jeg skal have en gris. Giv mig en gris! Hvad med køer? Nej. Jeg har ikke nogen bogmjøl, mand. Eller chicken. Nu kæft. Det var hende. Nej, det var dig. Undskyld, mit liv. Tobias, nu har du 10 sekunder tilbage. Nå. Jeg kan ikke nå det. Okay, jeg skal have noget at æde med det voks. Og nu stopper vi. Sæt på pause, Tobias. Pause. Og jeg skal lige hen til det vi der... ses i morgen, eller hvornår? Nej,
altså måske i dag. Eller, vi optager nok i dag, men altså, vi ved det ikke. Vi ses. Ja, du skal finde noget andet til din tur. Hej, Gaddafi. Jakob, du skal